Jeg synes, jeg har været træt de sidste 3 timer. Ja, jeg har været træt de sidste 38 timer. Vi startede i går morges kl. 8. Hvor mange timer har vi egentlig kørt? Jeg tror også, jeg er lidt... Så begynder at regne. Det er en mental afvikling, ikke? Så har jeg tabt. Er det en, du vil prøve så? Du har ramt. Jeg kan lige se det en gang, så jeg så ikke til trække. Så du ikke, da han tog den af? Nej. Det gik ellers langsomt nok, synes jeg. Nå, så det. Det er sgu meget godt, I sidder hernede og laver teatersport. Det er ret sjældent, Det kan vi på uni. Ja, vi sidder i sofaen. Skal vi forske i dag? Nej, vi siger, der er en ikke. Okay, En ny scene, ny scene. Nu ser vi laver en konkurrence. Hver gang der er en, der taber, så kommer en... Ja, så kommer der en ny en op. Ja, en luftballon. En luftballon. Okay. Hej, herr Møller. Og da... Nå. Der er et eller andet her. Nå. Hej, herr Møller. Vil du Hej, også hej. her? Bliver du også lidt luftsyg? Nej, jeg har det helt fint, men jeg har lyst til at ryge en cigaret. Det må man ikke heroppe. Er du sikker? Det er faktisk værd. Men tænk på, hvor hurtigt helium det ansætter.